apocalypse. Hey, løjse, og velkommen tilbage til kanalen. Det er TSN 1400 her. Jeg er i gang med noget mere Fortnite igen. Jeg er lige vendt tilbage for en kort bemærkning. Nu er sæson 8 jo en god i gang. Og vi er i gang med at tage nogle weeklies her. Som I kan se, nogle af dem er allerede klare. Jeg mangler lige to. Jeg mangler bruger sådan de her Vulcan Vents in different matches. Der mangler der på to, og jeg skal skyde nogle køretøjer, som selvfølgelig er fløjet eller kørt af modstander. Jeg ved så ikke helt rigtigt om der er noget andet her, der er brugbart. Nå, jamen, og vi har også nogle Davies, vi har gang i her. Der har vi SMG Eliminations, og Outlast Opponents and Solo Mode, og vi har noget Assault Rifle Eliminations. Der burde være noget, der godt kan lade sig gøre. Det vil være et stykke tid siden jeg sidst har spillet noget Fortnite, så lad os da håbe, vi kan komme godt i gang her med noget, og vi tager selvfølgelig en omgang Solo Mode, så den skal bare lige i gang med at finde en server. Så vi kan komme rigtigt i gang her. Åh, vi kan prøve at se her. Vi kan lige vink til folket. Hej hej med jer. Hej hej. Gør det lige igen. Hej hej. Sådan der, så er vi der næsten. Sådan der, lad os se. Ja, der er mulighed for at kunne tage nogle vents her, skal vi prøve at se. Tror jeg. Okay. Godt så. Jeg tror jo på et eller andet. Jeg tror jeg på den her. Bum. Okay. Det er vel bare zoomen, men det gør den så. Lad os se. 1, 2, 3. Og hopper vi! Jeg ser, der er andre, der har måske samme idé. Eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Der er vent derovre. Og vent der. Og den der. Jeg kigger lige rundt her. Der er en, der er på vej derovre, og en, der er på vej hernede, og jeg er på vej herovre. Og så er der ude af noget henne, det er ikke sikkert. Ah, der er pistoler, det er meget godt. Det er altid en start. Kan vi tage den der? Og hoverboard der. Okay. Jeg rykker lige rundt på nogle ting her. Sådan der, og armor. Sådan. Prøv at se, om der er noget herovre. Tudelød. Er der noget herinde? Lige farme. Der er træ her. Godt lige at rushe ned herovre. Se, om der er noget her. Det er, hvor langt der er fra. Der er man. Okay. Ah, den der. Så fik vi da brugt en. Wow. Hvor er jeg glad. Ah, der er vi. Vi skal lige rykke den her herover. Der er plads nogle flere våben. Ser vi, om der er nogen herover. Der er højst sandsynligt nogen herover. Det er der måske ikke alligevel. Kan være heldig. Au, det var der. Jeg er for travlt med at lukke dørene. Skidt af mig. Det er den her høflighedsgen, jeg har. Ah, må hellere lige lukke døren. Det kan jo være, det begynder at trække. Det tror jeg bare skal lade være med næste gang. Bare guns blazing, og så bare give en gas.
Der var i hvert fald nok en, der fik lidt SMG eller MH. Det her bliver han jo glad. Godt, så vi prøver da bare en gang til. Og som sagt, det er vist et tid siden, jeg har spillet noget Fortnite, så jeg prøver at gøre det så godt, jeg kan. Vi er tilbage. Jamen altså, jeg synes det var ganske udmærket sted eller andet. Så prøv det bare igen. Hvad skal du for det? Jamen kender lige så ser jeg ud, så selv kan huske, hvor gammel jeg burde tage på noget. Hehe. Det er altså godt at vinke. Skulle være flink, gjorde jeg også. Battlebossen igen. Basisen normalt jeg efter at have været jul og nytår, jeg ved ikke hvad. Der var jo et tidspunkt, hvor de forlængede noget af det her jule-challenges, hvor den stadig ikke bare julede godt og vel ind i januar der, slutningen af januar. Det var sådan noget, hvor man tænkte, julen er overstået, drenge, ikke? Og vi svæver, vi svæver, vi svæver. Åh, oh, easy. Lad os se. Nej. Det er jo som om, der lige er nogen, der lander samme sted. Hvad er der en, der lander oppe i? Den nye vulkan, der er kommet, som også er kommet. Det er, der er sket en masse nyt, jo. Skulpe, skulpe. Hvad er den? Der er sådan en assault rifle. Den kan vi da bruge. Nej, hvad er det for en? Hvad er den derovre? Jeg fiser bare længere videre ned her. Opla. Så er lige noget shield. Nej, vi behøver ikke lukke døren. Bare være opmærksom på ham derovre. Er der ikke lige pludselig kommer og siger, hey, hvad er det med dig, du? Hvad er det? Det er til at siges. Jeg tror simpelthen der... Oh, der er en skjold derovre. Kan det godt være, man skulle have det. Hvad har vi der? Vi har en kiste. Whee! Og endnu en assault rifle. De siger, at kisten gemmer, men den gemmer nogle andre sjove ting. Ja, det gør den faktisk. Jeg dropper den der, tager den der, tager den der også. Farmer lige lidt. Kalder mig skovfoderen. Men det er balloner. Det er balloner. Jeg kan ikke bare gå herovre af. Andre. Smadret tårn. Kan den gemme på noget godt? Egentlig ikke. Der var ikke noget. Ej. Nå. Sådan er det. Prøv at kigge herovre. Bricks. Hvad er det værd? Jeg kan tage noget sten her også.
Gattry. En SMG, den kan vi godt bruge. Den der. Bum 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 bum. Fis herovre. Jeg vil gerne sejle sig over. Nå, okay. Så går det bare selv, skal der ikke være det? Nej, jeg glider ned. Jeg har lige været med at bygge, så jeg ikke viser, at jeg er her. Sådan der noget. Før jeg hører noget. Armor. Så har vi også en shotgun. Skal der ikke være det? Hvad var der? Flere ballonger? Nej, jeg skal da ikke bytte den ud. Det var da utroligt. Det var da et underligt sted at finde fjernsyn. På et piratfort. Hvad? Der er en af på de der hoverboards. Indfringen, ja, kan jeg huske. Er der nogen derovre? Nej. Godt så. Ja, og vi skal videre, kan jeg se. Vi tager da bare en kanon. Drej den lidt. Kan jeg bare have det ikke det? Træk. Vi skal den vej. Okay. Godt så. Skulle vi lige tjekke hytten her.
skal bare have dig til at poppe op lidt. Ja. Byg det bare op der. Pop nu op med dit hoved. Fik dig. Ja. Godt se, hvad du gør, Mel. Oh, shit. Løbes. Jeg skal løbes. Shit, men der bliver sgu for højre og venstre her. Nå, bruger vi lige stenene her. Bruger lige stenene. Så vi løber videre. Og håber på det bedste. Yikes. Nu er jeg lige på at se, der blev bygget her, kan jeg sige. Oh, shit. Holy moly. Oh, der er en, der løber der. Hvorfor kan jeg ikke ramme ham? Det var da utroligt, man. Så tager vi nærkomstvåben. Kommer vi tæt på dem, tror jeg. Nej! Det er hvad der kan ske. Vi kan ikke altid være gode til det hele tiden. Ja. Det var heller ikke en god rund for mig. Så. Det vil sige, at jeg får hvad? Jeg får slanger i stedet for. Nej, det er fint nok. Ah. 85% færdig, det vil sige, at jeg mangler hvad? Oh, the damage to a vehicle driven by an opponent. Okay. Så er noget om, at vi lige skal lande et sted, hvor der er nogle vehicles, selvfølgelig, ikke? Det er ikke engang sikkert. Vi ser, at der er nogen venner på. Nej. Ikke som sådan. Jeg
undskyld mig, hvis man kan høre min PlayStation lige i baggrunden. Den har sit eget liv lige i øjeblikket. Den skal lige renses lidt for lidt støv ind i blæseren. Håben kan det hjælpe lidt på larmen, nemlig, at den ikke bliver overpædet. Der er ikke noget ved Frosty Fighting. Det ved jeg faktisk. Lad os tjekke det ud. Jeg ved ikke, om der stadig er flyvemaskiner. Det tror jeg faktisk ikke engang, der er. Men jeg tror faktisk, de har fjernet de her flyvemaskiner. Har de ikke det? Lige prøv at se. Til at der ikke er noget på landingsbanen. Det er jo specielt, at der ikke længere er det. Men nu alligevel, de er her stadigvæk. Det er jo egentlig sjovt, at de ikke har det med længere. Det betyder bare, at det skal løbes. To shotguns. Nu skal vi se, den skal derfra, sådan der. Vi prøver at se, om vi kan komme op af. Skal vi være afsted? Afsted. Det er meget sjovt, at man kan bruge de her ziplines her. Jamen, så skifter vi lige den der ud med den der, den der og den der og den der. Epic der, så havde jeg glædet hele vejen ned. Men det er det ikke.
nu. Den er meget godt gået en pjørner. Glid på de her klodser her. Tøs du lige lidt. Så har vi tilbage. Vi har cirka 250 sekunder hjem, og vi tjekker lige den her pirat. Lidt ud, og kan godt se ud, at der er noget spændende oppe i toppen. Og nej, jeg lukker ikke, fordi det er høfligt. Jeg lukker som gode grunde. Så hvis det nu skulle komme nogen forbi, jamen, så kan de ikke se, at jeg har været her. Kiste liste, mand. Gift Lise. Kan vi stadig bare 15? Vi kan stadig have 15. Så lige der, der er lidt ammunition. Ach, ammunition. Jeg ved sgu ikke helt rigtigt i thermoskopen. Godt sgu nok. Har ikke noget der. Går vi videre. Hey, jump pad. Den der. Light the beacons of Gondor. Eller. Eller ikke. Det ved jeg ikke. Vi ser, om der var noget. Godt så. Ups. Nu skal løbes. Au. Vi skal forbi Tilted Tower, skal jeg sige. Hold op. Kunne se nogen. Så meget herinde. Nej. Snige os lige rundt her. Ja, det er bygget derovre i hvert fald. Prøv bare at løbe lidt videre her. Og lige på udkanten. Ja, jeg har lige et stykke vej, vi skal løbe. Så der skal løbes. Plejer at kanonen herop. Kan vi jo bruge det til at booste os videre her.
Det er som om, der har været nogen som sådan. Ja, der har der. Og den der. Der bliver skidt. Se, derovre bliver skudt på noget andet. Ikke at være snigende. Nej, flet dem. Ah, shit. Piss os. Nej. Altså. Øv. Det var som syv sørens der også. For Silvan da. Nå, jamen, jeg håber, I nød lidt Fortnite her. Det var ikke lige min bedste omgang, men jeg håber, I bare vil følge med og følge med på kanalen. De sjove forskellige videoer, der nu dukker op. Husk, del, like, subscribe, smid en kommentar, hvis I har lyst til det. Det må jeg meget gerne, det er I velkommen til. Så vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.